Det, der er selvfølgelig er sagens kerne, det er, at man skal gøre, hvad man vil, og man skal jo styre sin dødsangst. Ja. Jeg tror, at nogle menneskers dødsangst handler om, at de er frygtelig bange for ikke at være her længe nok. Jeg er bange for at være her for længe, og det er forskellen. Og det er ikke, fordi jeg ikke gerne vil blive gammel, men ikke for enhver pris. Fordi jeg tror, at det der med at sidde og have mistet alle dem, jeg elsker rundt om, og så sidder jeg helt alene med Bitten og Clara hen i ergoterapien, du ved, og jeg må ikke engang drikke, fordi det holder vi op med, det er, vi lavede ny politik på området. Du må ikke få et glas rødvin, fordi du kan dø. Ja, for helvede, jeg er 90 år gammel mand. Ja. Hvad havde du tænkt dig? Ja. Så jeg er ikke så interesseret i de der år fra 90 til 100. Altså, nej. Måske vil jeg ovenikøbet sige ja til, at 80 er rigeligt. Ja. Så jeg prøver egentlig nok at se, om jeg kan få den til at gå ind til 80. Ja. Det tror jeg på. Det er det, jeg går efter. Det kan så godt være, at jeg bliver trukket et par år, fordi det er gået lidt for vildt for sig.